På søndag er det mors dag. Hvis du lige står og mangler en rigtig god gave til din mor, i stedet for blomster eller chokolade, så vil jeg foreslå, at du giver din mor et gavekort til en rigtig dejlig forkælelse. Her hos mig på Brixen, der kan din mor få en rigtig dejlig wellness-massage. Du kan også få en rigtig dejlig facelifting. Og det er super nemt at forkæle din mor med et gavekort, for du kan bare gå ind på min bookingside og købe gavekortet derfra. Du kan hoppe ind på min hjemmeside, klinikhjelmeskønsundhed.dk med O i stedet for Ø. Og der er et link til bookingen. Det er super nemt. Du kan lige sidde derhjemme og ordne det, lige når det passer dig. Få det på mail, lige straks efter du har betalt. Og så er det bare at give din mor en fantastisk gave. Et gavekort, vil jeg sige, det er en kærlig tanke, som er ført ud til handling. God mors dag.